Jeg er drevet af et eventyr. Et videnseventyr. Mit navn er Eske Willerslev. Jeg er professor og forsker. I denne her mesterlærer, der vil jeg lære dig, hvordan bliver du ved med at være innovativ. Få en idé. Eksekver på din idé. Promovere dit projekt. Alle de der ting, man ikke lærer noget som helst om på studiet. Hvis du har en rigtig god idé, så er der ingen, der vil tro på den i starten. Hvordan overbeviser folk om, at den nye idé, du har, er noget, der er værd at gå med? Hvordan holder du dig selv kørende, selvom lortet ikke går godt? Om det er, fordi du vil være forsker, eller om du bare vil udfordre din kreative proces, så håber jeg, at du vil se med.